du ser her er en af de få vaskeægte bonderøve, der er i Danmark. Og så er han ovenikøbet stolt af det. Jeg bliver kaldt bøndenøb. Ja. Frank vil gerne kunne det meste selv. Derfor må han suge til sig fra de gamle bønder og håndværksmestre. Det er et forsøg på at komme tilbage til stenalderen. Overhovedet ikke. Jeg aner faktisk ikke, hvad fanden jeg laver. Er bøndenøb? Bøndenøb! Hvad så, drenge? Jeg fandt fucking en kartoffelmaskine fra middelalderen. Og jeg fik så fucking kartoffel, eller hvad fanden det hedder. Kæft, mand. Der er jord på dem alle sammen. Og jeg ved fandme ikke, hvad fanden jeg har gang i, men jeg fandt den her fucking kringlede maskine. Den drejer fucking rundt ned i jorden og alt muligt, men den koger rundt. Jeg kogte også med en ordentlig koger, og senere da jeg skulle op og plukke nogle roer. Det er roer. Drenge, det vi har her, det er fucking knopper i jorden, eller hvad fanden de hedder, det er kartofler, jeg dyrker dem døgnet rundt. Og ved ikke, hvad fanden jeg laver med dem her, men de skal fandme æde senere i en stor gryde og koges, ligesom heksen i gamle dage, du. Hold kæft, det smager godt! Hvad så, drenge, så kommer vi her og kigger under låget, og det står røgn op over det hele, jeg hælder bare nogle flere i, mand. Det er så sygt, som det koger, det her. Hold kæft, prøv at kigge på dem en gang, jeg tror lige, au, den er varm, jeg putter lige låg på igen. Så kører det, så smækker vi noget mere træ ind i her. Hold kæft, det brænder godt, det her træ, det er helt vildt, hold kæft, jeg skal have kartofler i aften. Er du tovlig, den er varm? Åh, oh, står her og kigger ud over det hele nu, hvad fanden, hold øje med det. Hvad har vi her? Ja. Velkommen tilbage, drenge. Jeg var sgu lige noget opgraderet firmware på min router. Jeg er sgu bange for, at de her knubber, de er ved at brænde på. Hold kæft, det lugter. Der er både huller i det hele, du. Jeg lægger dem sgu lige over til siden. Kan jeg vide, om den iPad også, den er blevet omstillet, når jeg kommer ind igen. Hold kæft, de er grimme, de kartofler. Jeg ved sgu ikke, om jeg bare skal sortere dem fra. Det gør jeg sgu. Dem får at grise sgu. Der hælder vi hele lortet over. Hold kæft, jeg tror, det er brændt meget på. Smager sikkert af helvedes det. Prøv at se den der bønne der. Okay, der drog jeg lige over. Det får gris, det er helt sikkert. Det bliver satanet med lækkert for dem. Sult og bacon, det fikser I. Jeg håber, I er mega sultne. Jeg fucking... Nej, undskyld. Jeg har kartofler med til jer, de er ikke brændt på. Slet ikke til dig, bacon. Oh, yeah, han er fint, prøv at se ham. Nøj. Oh, hold kæft, mand. Jeg vandt ham til traktorræs tilbage i 92. Se den hale. Drenge, vi lovede ikke at filme, mand. Hvad lavede I? Kæft, jeg tænker, at vi går og filmer, mens der er malken.